Og så er det så ved at være en dag siden, jeg klarede hejstet sammen med Andreas, og vi sidder sammen med ham igen. Men ved du, hvad jeg lige fandt ud af? Jeg har alle mine penge, fordi at jeg klarede hejstet og fik fucking mange penge. Altså 1,8 mil, altså jeg fik 1,5 million ud af det cirka. Og så jeg, at APC'en var på tilbud, så jeg synes simpelthen, at vi skal købe den. På lease-to-buy facility. I stedet for Har du ikke trade price? downloader. Jo, jeg har trade price. Ja, så skal du købe den. Downloader. Bum, købt. Og Nej. så noget andet, vi lige vil sige i den her video, når der vi lige har fået den. Der, vi skal også lige sige, om den er værd at købe, selvfølgelig. Og så skal vi også lige tune den. Så det skal nok blive spændende. Nå, men lad os tage en tur hen til min facility og se, om den er kommet. Og så har jeg lige fået en besked, om den er blevet leveret. Det er jo perfekt timing, fordi at der er min facility, og jeg, det vil sige, at jeg er snart derhen. Det vil sige, at jeg også lige skal request mit mobile operation center. Så requester vi det lige. Og så venter vi på, at det kommer, og vi venter også lige på, at Andreas kommer. Og den spawnede op for enden af vejen. Ja, vi henter den bare. Der er lige en ting, jeg godt vil se i min facility. Det er, at man skulle vise. Nå, nu kan jeg også lave replay. Lol, kan man lave alle hejsen igen? Andreas? Skal vi så se, om vi kan lave Criminal Mastermind? Er du inde? Ja. Jeg inviterer dig lige til CEO. Ja. Nej, nej, prøv lige vent. Skal vi ikke tune den? Tune den? Nå. Nå, jo, men prøv lige vent, jeg skal lige over. Ej, du prøver jo egentlig ikke at være med i mit CEO. Nej. Ja, så venter vi lige på, at han kommer, men det fik jeg ikke på optagelse, så det tager jeg nu. Og nu venter vi bare på, at han kommer til min facility. Ja. Jeg tror, jeg ved, hvor den er. Det næste jeg skal have, det er så meget rook. Hov, jeg skal lige, jeg skal. Vent, vent, vent. Stiller mig foran dig. Er vi først? Du. Tag den på. Ja. Style. Okay, jeg kan ikke se noget. Okay, jo, jeg kan se noget. Jeg kan se noget, drenge. Jeg kan se ham. Hvad lyser mine øjne op? Nej. What the fuck? Hej, Dune FAV. Det var sådan en mikrobil i forhold. Eller i forhold til det. Eller det var der. What? Den er fed. Skal vi lige på en tur? Jeg kan ikke komme ind. F. Jeg kan ikke engang hoppe. Ja, F. Nå, sådan der. Jeg skal ikke være i first person, kan jeg godt lige mærke. Okay. Oj! Nej. Slap af. Det fede med den her er jo, at den kan sejle. Det synes jeg i hvert fald. Så nu tager vi lige, nej, vi tager lige en køretur først. Okay, godt. Ej, det er jeg virkelig ked af. Den er bare så, hvis du smadrer lige. Min makro gik lige i gang. Weapons? Nej, okay. Weapons. Der er ikke andre weapons. Ja. Ripens. Okay, weapons. Hvad farve skal den have? Skal have en camo, grøn camo. Ej. Men vi får den andre. Prøv lige pinke og se. Gul, den var fed. Gul synes jeg er mega fed til den her. Okay, er der ikke en pink? Okay, så jeg tror, vi skal ind under metallic. Men jeg synes bare ikke, man skal have metallic til sådan nogle krigskøretøjer. De lyser for meget op. Det skal,
Det skal man godt med. Der skal man altså have noget mat. Ja. Jeg tænker, vi laver en grøn. Ja. Den her? Ja. Holy shit, det var farve. Ej, vi tager den her. Ja, vi prøver. Lurie. Hov, nej, hvad laver jeg? Mr. Red from DK is my... Ej, det her, det er fandme grimt til den. Ja. Det her kunne måske være noget. Næh. Jo. Du er så... Hvad for en synes du er fedeste af dem her? Gå lige tilbage. En tilbage. Prøv lige vent. En tilbage. Nej, okay, en frem. Der er ikke for... Nej, der er for... En frem. Jeg havde sgu lige nogle problemer med at komme til at ramme den der knap der. Den der knap, der hedder stop-knappen. Åh, fanden mig ikke for godt. Hvor mange stikkebomb skal en Phantom supercharged? Ej, det ved jeg, det var en Phantom. Nå! Ej, så fedest i grøn. Ja, fra nu af så kan Phantom kun klare én stikkebomb, eller hvad? Hvorfor? Fordi jeg prøvede at spræde. Har du ikke lige skudt fucking kanonkugler på den? Nej, men det var på, hvad hedder det? Ja, du skyder så... Du ved godt, det tager lastbilen også skade af. Ja, men jeg skød altså ikke med den. Og du ramte den også to gange clear lastbilen. Vi har det på record, så... Men jeg tror stadig ikke på dig. XD. Fuck, Sanchez er god til at stoppe. Ej, vi skal altså have nogle off-road hjul. Jeg stunder bare all day. Jeg er i the rice field. Hvad er det? Jeg kører lige 90 grader op ad et bjerg. Easy. Nå, okay, bulletproof tires, det har den. Fanden noget, hvis man har en tank, og man så raps på, at ens hjul går i stykker. Det vil jeg fandme give dig ret i. En lille pistol kan nok et hjul. En lille 9 mm skud kan nok et hjul, og så tør man turbo. Altså en tank. Og den er altså godt nok langsom, den her. Nå, skal vi se, det var det. Skal vi lige... Den er mere klassisk, den der. Brakes, armor... 100% selvfølgelig. Sådan. Kan vi få proximity mines? De er lidt dyre. De... Hvad koster de? 99.000. Ah, det er lidt dyrt. Kom så, Sanchez! Vi genforenes lige ind i hans, så jeg joiner lige ham. Så, vi ses, når jeg er lige kommet ind i hans. Nu sidder jeg så en uges tid efter, og ja. Jeg synes, du skal købe den, hvis du har trade price. Hvis ikke, bestemmer du så. Hvis du ikke har trade price på den, den er på tilbud. Bestemmer du igen selv. Dit arbejde. Hvis du har trade price på den, og den er på tilbud mere end 25%, så skal du slå til. Så synes jeg virkelig, du skal købe den. Men som sagt, det er en uge tid efter, jeg skulle slukke. Jeg skulle gå. Der da det var, jeg var på vej til at join hans. Så nu optager jeg det simpelthen nu. Men jeg har egentlig ikke rigtig så meget mere end at sige. Hej hej.